I dag skal vi blive klogere på superbilen, du med garanti ikke kender. Mens Formula-teamet var på Ascari-banen i Spanien, faldt vi over en superbil, som sjovt nok også hedder Ascari. Og jeg er ikke i tvivl om, at du har lyst til at nørde igennem på dette køretøj. Glæd jer, når vores tekniker Thomas Rygaard og jeg selv gør jer klogere på en superbil fra fortiden. Og han fortalte mig, at det her er et af de stiveste chassier, der nogensinde er produceret. Husk at trykke abonner. Husk at give videoen et like. Sæt i gang! Det er simpelthen de hellige haller, vi har fået lov til lige at komme ind og besøge. Ja, for vi skal lige forklare, altså, at det her bliver til en del af nogle videoer om, at vi er på track day på Ascari. Nu er vi på Ascari. Ja, nu er vi på Ascari. Og så var det, du sagde, om jeg kendte Ascari i bilen. Lige præcis. Ja. Fordi at når man i de gode nuller har mange penge, og man lige bygger sin egen fantastiske racerbane, ja. Så bygger man da også bare sin egen racerbil. Det er helt fair, at du ikke kender denne bil, og derfor tager vi en lille historietime. Ascari KZ1 hedder superbilen, som blev præsenteret i 2005, og som blev mærkets gennembrud, hvis man da kan kalde det det. Utroligt nok var det ikke firmaets første bil. Den første hed FGT, som var et koncept. Senere kom produktionsudgaven, der hedder Ecos, og så kom altså KZ1, som for alvor fik alverdens bilmedier til at tage mærket alvorligt. It's called the Ascari KZ1, and it's a brand new supercar that costs... Yeah, you guessed it. Det var en centermotor superbil med en vægt på blot 1275 kg, og motoren var en 5 liters V8 fra BMW M5 E39, som dog var tunet til at yde 500 hestekræfter. Ascari blev stiftet af den hollandske rigemand Claes Swart, som også er grundlæggeren af Ascari racerbanen, og deraf det fælles navn. Bilerne blev dog ikke bygget i Spanien, men i stedet i Banbury, England, hvor ca. 30 personer var ansat til at bygge Ascari-biler. Firmaet indstillede dog sine bilaktiviteter i 2010, og det anslås, at mærket nåede at producere omkring 79 biler. En sjov ekstra detalje er, at lokalerne i England, som Ascari dengang brugte, i dag er overtaget af Formel 1-teamet Haas. Tilbage til racerbanen og bilen, Thomas Rygaard og jeg i dag kigger på. For at nørde helt ned i detaljen, så er dette en model A10, hvilket er den sidste prototype fra Ascari. Det var kort fortalt en gadeudgave af mærkets racerbil, og derfor er den også ekstremt hardcore. Altså, jeg kan jo godt huske, da den kom frem, den har BMW-motor, ikke? Den har en BMW-motor i, ja. Og centermotor, og den har sekventiel gearkasse, og den har kulfiber, monokok. Okay, så det er seriøst. Man kan faktisk også se vævningen der. Altså, man kan godt se noget kulfibervævning igennem lakken der, på i hvert fald på varmen. Ja, det er indsugningsboksen. Nej, men jeg tænker her, hvis du kigger lakken. Nå, ja, ja. Ja, ja. Man kan sådan lige ane det, ikke? Jo. Og sekventiel gear, ja. Og sekventiel gear. Mm. Så det var egentlig opskriften på den perfekte trackday-bil. Men det er vildt med det der sekventielle gear også. Der ligger faktisk en test af den, hvor at ja. Jeremy Clarkson, han prøver den her på Sky. Nå, fedt. This is for the best noise we've heard all year, and the nominations are the Ascari A10. That's a good noise. Den der i midten, Rygaard, den der store AP Racing knap. Hvad bruger man den? Det er bremsebalancen. Nå. Der flytter man bremsebalancen. Hvor meget skal den bremse på forhjulet, hvor meget skal den bremse på baghjulet? Det kan du simpelthen justere herinde. Det kan man justere herpå. Og man vil gerne have, at bilen den bremser så meget, så bilen den sætter sig, inden man kommer frem mod svinget, så man får tyngdekraften ned til asfalten, inden at man går rundt i svingene. Okay. Og det vil sige, at man justerer hele tiden ind på, afhængig af, hvad for nogle dæk har vi på, hvordan er vejret, fordi vi kan ikke bremse ret meget på baghjulet, når det er regnvejr, og vi ikke har så meget grip på baghjulet. Så kan man flytte bremsebalancen op på forhjulene. Sådan så bilen også kan stoppe. Ja, okay. Så er der selvfølgelig gearstangen, og, som er sekventiel, og det vil sige, at her, der, når man skifter gear, så trækker man bare tilbage i den, og så bladrer man bare derudad, og når man så når frem til rødt lys, så skal man lige huske at bladre tilbage igen. Ja, så skal du helt op fordi i. Man kan ikke gå i neutral, uden at man har kørt alle gearne igennem. Ah, okay, så man skal lige tænke sig lidt om. Man skal lige huske at køre frem og tilbage. Ja. Og kulfiberfælge. Det er bare seriøst, og så lavede man den selvfølgelig med lidt aircon, og med...
justerbare bremsebalance manuelt og med lidt lædersæder. Og så kunne man jo have nummerplader på den, og så kunne man køre til og fra trackday. Ja. Og så havde man en super fin racerbil at køre i på en trackday. Ja, for det her, det er vel mere en, altså det er vel en racerbil. Den er jo bygget efter racerbils principper, ja. Hvor at man starter jo med at lave chassiset eller er det simpelthen monokokken. Det er monokokken til bilen, det her. Okay. Så her står en mere, her, faktisk? Her står en mere, som aldrig blev færdig. Ja. Det er sgu da lidt interessant. Og det er lidt sjovt, hvad det er, at man kan selv, når man ikke er en kæmpe fabrik med et kæmpe know-how og en masse ingeniører, der sidder og beregner på alting. Så her kan man se. Så han var med til at designe og tegne monokokken selv og fik den produceret. Okay. Og det var rigtig dyrt, og nu har jeg talt med ejeren af bilen, og han sagde, at... Ja, for du talte med ejeren, der gav os lov til... Der gav os lov til lige at komme ind og se hans hemmelige garage. Ja. Og han fortalte mig, at det her er et af de stiveste chassier, der nogensinde er produceret. Ja. Og så, hvad ejeren siger, påstod han, at efterfølgende så stjal McLaren faktisk tegningerne til det her der, og der skulle køre McLaren-biler rundt i dag med et chassis, der minder om det her der. Okay. Men de har bare ikke brugt så mange penge på at udvikle og på at bygge chassierne, så han siger, at det er slet ikke lige så stift som det her. Så han har et chassis, der er meget mere stift end McLarens, påstår han. Altså jeg kan huske, så, nu er det jo ikke fordi vi skal ud i præcis årstal, men hvornår er vi cirka tilbage? Her er vi tilbage i lige i starten af nullerne. Jeg vil tro, at vi er tilbage omkring 2004-2006 stykker. Men så var det jo også ret avanceret lige at stå med et komplet kulfiber chassis. Det var meget avanceret. Ja. Han fortalte mig faktisk, at han, man skulle jo bruge en motor til den her bil, som han jo så selv bygger og udvikler og alting til. Igen, når man ikke har det der enormt store know-how til tingene, så må man jo købe sig til nogle ting. Ja, ja. Så man tegner sit eget chassis, man køber sig til en motor, man får Hewland til at lave en sekventiel 6-trin gearkasse, som passer til bilen med gearing og det hele. Ja. Og han fortalte mig så, at hans fejl var, at han valgte en BMW-motor, som på det tidspunkt var meget avanceret, fordi den havde det her Vaners-system, altså forskydelige knastaksler. Ja, så variabel ventilstyring. Og i og med, at BMW på det her tidspunkt ikke ville godkende, at man brugte deres motor til hans bil, så var han nødt til at købe motoren af en forhandler. Okay, så og de ville ikke hjælpe ham? De ville ikke hjælpe ham, og de ville ikke hjælpe ham med at få lavet noget styring af motoren, som passede med gearing, og når du har noget sekventielt gearkasse, og det skal være så raceragtigt som det her, jamen så har du bare tændingskort, når du skifter gear, og der skal du bruge noget elektronik, der kan gå ind og slå tændingen fra. Ja. Og han sagde faktisk, at motorvalget og den manglende support var det, der gjorde, at projektet egentlig døde. Okay. Fordi det blev så dyrt til sidst, og det blev han brugte så mange penge på at få udviklet den her motor til det her chassis og hans egen bil, så det rendte helt ud sandet med hensyn til, hvad bilen skulle koste bagefter. Sagde han noget om, hvor mange de nåede at bygge? Altså. Nej. Men jeg har igennem de år, vi er kommet hernede, der i hvert fald der set 5. Ja, så det er. Jeg ved ikke hvor mange. Jeg ved ikke hvor mange jeg siger han har forladt. Nej. Og hvad med den derovre? Er det også? Er vi? Det er også en. Det er også en. Så det er simpelthen en mere. Ja, og jeg tror nok at det er nogle af de sidste rester der er tilbage af det. Der er vist. Ja, for den har lidt ekstra skærmfrø og. Ja. Der er en 2-3. De snakker om at der er en 2-3 bodywork tilbage. Ja. Og gøre godt med. Ej, det er sgu vildt nok. Altså jeg kan godt lide ideen om at man lige tænker. Jeg bygger altså lige min egen bil i kulfiber. Og så har man sin egen racerbane, og så har man alle muligheder for at teste og hygge sig og sælge bilen, og så kan folk jo komme tilbage og køre på Sky racerbanen. Men hold kæft. Thomas, det må have kostet mange penge. Ja, sindssygt mange penge. Altså, at lave det her projekt. Sindssygt mange penge. Og når man så tænker på, at der ikke rigtig blev solgt noget af det,
Ja, så det har bare været penge ud, og der er ikke rigtig kommet noget ind igen. Kunne man nu have den gule, vi ser derhen, der jeg faktisk på en udstilling i Birmingham tilbage i 2005 eller 6. Ja, ja, lige da den kom frem. Og det var jo helt exceptionelt, at der stod sådan en racerbil dernede, som man aldrig havde hørt om. Ja, for jeg kan også godt huske, at det her med, du ved, alene bare det der med centermetrikhjul og kulfiberhjul og sådan noget, ikke? Altså det har jo været sindssygt avanceret dengang. Og meget, meget, meget dyrt at lave. Ja. Og det er simpelthen hele den her, der er i kulfiber. Ja, ja, ja. Selve navet, det er lavet i magnesium, og så er det så boltet på en kulfiberfelt, der er produceret, ikke? Men det er jo sjovt, fordi det er jo først nu, også at Ferrari er gået i gang med kulfiberhjul ikke? Men man kan sige, det er jo også fordi, at det er jo sikkerhed, og det er kostpris, og hvem kan producere så mange fælge, som der skal til, for at man kan sælge det ud til hele verden, ikke? Ja. Ej, hvor er den fed. Men det er sjovt, du lige nævnte den her, så også fordi, da du sagde det, at den lå sådan langt væk i hukommelsen, ikke? Ja. Men jeg kan godt huske, der var et eller andet med den her Skybil. Ja. Tusind tak, fordi I havde lyst til at nørde igennem med os i dag, hvor vi kiggede på en af de mest sjældne superbiler i verden. Husk, at vi har mange flere videoer liggende klar på Formula TV, og husk også, at vi vil sætte stor pris på, hvis du giver videoen et like og en kommentar. Tak, vi ses.